Hvorfor er det, vi har det her bureaukratisystem? Altså, hvad er meningen med det i sidste ende? Jeg tænker, at folketingspolitikere, de har generelt for lidt at beskæftige sig med. Og hver gang der så sker en fejl ude i en kommune, ikke også, så står ministeren jo en halv time efter, så skal stå skoleret i forhold til TV2 News, ikke også, og så siger ministeren der i TV2 News, nu nedsætter vi en kommission, som skal gå i gang med det her. Og det er jo et udtryk for den der manglende tillid, det, i stedet for at sige, ministeren skulle sige, jamen ved I hvad, der sker jo fejl, hver gang der er nogen, der laver noget.